Det er så optrådigt. Jeg tror simpelthen, vi kan gøre den her Star Trek færdig i dag. Det skal vi, fordi jeg har brugt et halvt år på at se den her Star Trek The Next Generation. Jeg mangler simpelthen kun den der del 25 og 26. All good things. Jeg tror, de varer sådan 10 og 20 minutter hver. Så det synes jeg simpelthen, at jeg skulle gøre klokken 9. Der. Så jeg vil lige uploade det her. Så vil jeg gå i gang med at sende. Jeg kan godt lide, den her Star Trek, men jeg har ikke set andet end Star Trek et helt år nu. Jeg har set den der Star Trek, nok den af 1968, så jeg. Den så jeg på anden gang, og så så jeg, har set den her. Og den er altså også 175 episoder, der har taget mig et halvt år at se den her. Men det er fordi, jeg laver alt muligt andet video samtidig, jeg går og laver alt muligt. Så jeg vil lige uploade det her. Så vil jeg simpelthen gå i gang med at se den her.